alle sammen. Jeg er Emil. Jeg er Mads. Og så sammen danner vi The Crafting Mages. Og sidste gang sagde jeg jo, at jeg ville begynde på en alloy furnace og en electric furnace. Så det fortsætter jeg med. Og Mads, hvad vil du gøre? Jeg er ved at lave en kondenser. Okay. Jeg prøver at lave den her kondenser. Fordi jeg lavede nogle diamanter der, og så behøver jeg flere, fordi jeg lavede også det her af nogle Carvallians. Carvallians, men ikke Covalians. Det er Carvallians. Nej, det er Carvallians. Jeg skal bare have noget varme, så er jeg klar til at lave den kondenser. Emil, vil du egentlig gerne smelte noget sten op til mig? Jeg har noget smeltet sten, jeg har 19 stykker. Okay, jeg har brug for 2 stykker. Hvorfor flytter du med det der? Alloy furnace. Alloy furnace. Ej, det er faktisk Ja. Der var den. Den er 9 stykker. Vi skal jo først lave det der, så skal du bruge solpaneler. Ja, det ved jeg godt. Det er lidt meget. Ja, så skal du stadig bruge den der. Nå, så er der også blue. Nej, det er der ikke der. Der er ikke blue electric engines. Ja. Jeg vil stadig ønske ud af alt det her lag. Min må gerne få 2 stykker sten. Det er bare lidt mærkeligt, at det kommer ud af ens mund. Ja, det synes jeg også. Jeg har ikke engang lagt mærke til før nu. Det er sådan, ja. Sådan, så laver jeg i gang med at lave en electric furnace. Ja, næsten da. Jeg skal bare lige vente på, at det er jo allerede inget kommer. Og dem har Der de skal spist bruge om. mere. Der. Jeg har det hele. Jeg putter bare et Carvallis der sted herinde. Okay. Det er også lige i... Og det man kan også bruge Corvallis til at reparere ting. Ja. Ting, der er beskadiget. Ja, det er noget. Men... Aha. I have a condenser. Energy condenser. Energy condenser. Skal jeg bare sætte... Jeg sætter den bare herovre. Prøv det her. Det ser sådan ud. Det er meget nemt. Det er meget nemt, fordi hvis jeg har noget guld her. Så vi skal nok tage noget, der er lidt mindre expensive. Kom på noget redstone. Så har vi i hvert fald noget af. Ja, for eksempel. Vi putter bare den her, for eksempel, vi havde noget redstone. Vi har brug for noget mere. Det er 64 hver. Og det her, det er 1024 hver. Så putter jeg det der ind for lige lidt redstone. Sådan lidt, det er meget nemt at bruge. Har vi ikke en diamant? Nå nej, jeg har brugt alle diamanterne. Men jeg kan hurtigt lave en. Jeg skal bruge 2. Sådan der, så har jeg 3 diamanter. Må jeg godt få 2? Hvad skal du bruge diamanter i serien? Nå, et server. Ja. Og så lave en normal server. Nej, man kan ikke bruge normalt. Kan man ikke? Nej. Men jeg bruger bare lidt af det her. Lidt Ja. Nikolite. Sådan og så har vi 2 diamanter i jagt. Det var lidt diamanten hver dag. Men vi vil selvfølgelig ikke bruge alt... Jeg vil ikke bruge den kondenser hele tiden. Det synes vi selv, at den er noget. Det er lidt snyd. Det er sjovt også at selv mine lidt. Wow, den er jo helt hvid skærm. Men... jeg er nødt til at gå ud af det her. Vi er nødt til at lave en part 2. Fordi jeg er nødt til at gå ud af tag og gå ind i det igen. Ja, fordi prøv at se her. Hvor lang er den lige nu? Den er kun 4 minutter. Nå, men skal du bruge den der? Nå, men Emil, lige om lidt, der sker der også med den her kondenser.
Og jeg tror, det er sket med Raceratoren. Se. Nå, men du kan da godt bare hurtigt lige lukke det ned, og det kan du ikke? Jamen Emil, så kan de stadig ikke se noget, så de ser bare 0 ting. Nå. Og så er man nødt til at lukke ned. Så laver vi bare den part 1 af den her episode. Så laver vi bare den anden som part 2 af den her episode. Ja. Vi siger bare... Hvad? Hvad mener du? Jeg vil også bare sige, at videoen lortede af.